hej. Det første, man sådan kommer til at tænke på, når man sådan lander i USA, jeg har ikke været i USA før, det er, at det er sådan utrolig multikulturelt. Altså, lige da vi lander i Newark, New Yorks lufthavn, tror jeg nok, så kigger man ned. Der er sådan noget lufthavnspersonale, der vil tage sådan noget bagage ud af flyveren, mens de sidder derinde. Og så er der nok en, der ligner en, der er fra Mellemøsten, en, der ligner en, der er fra Israel, måske en jøde, og så en afroamerikaner, og så lige bagved gør der nok en sådan en mexicansk udseende forbi. Og så tænker man, okay, det er multikulturelt det her. Det første, også når man kommer ind i lufthavn, det er, at folk de er meget sådan venlige, og de er meget tålmodige og sådan noget. Og så flyver jeg til Texas, der er desværre en time forsinkelse på den der på det fly, der skal til den her i Fort Worth, sådan der ligger i Dallas. Og jeg er sådan fløjet der er godt at blive fløjet i hvad? 16 timer eller sådan noget. Der er sådan ved at være rimelig vummet. Så kommer vi på flyet til Dallas, og så er der, det er lidt sjovt, fordi jeg har fløjet en del før, men der var simpelthen sådan fjernsyn i flyverne og sådan noget. Ligesom sådan, at man kunne betale for det, så kunne man der sådan en kreditkort, sådan en magnet, så kunne man sådan købe sit kreditkort ned, og så kunne man til tv-kanaler. Ja, så lander jeg så i Fort Worth, Dallas, Texas. Min værtsfamilie tager imod mig. Det er rigtig søde. Og så når vi så går ud i bilen, og de er meget flinke at spørge med noget drikke, sulten og sådan noget. Og så er det simpelthen, at vi tager ind på, det er bare sådan, vi tager igen en drik. Det er helt normalt, at man er nede og spiser fast food og sådan noget. Det er meget sjovt, det er ligesom i filmen. Så kører jeg ind til McDonald's, og så er de sådan helt, hvorfor har den ikke åben 24 timer i døgnet? Og jeg tænker sådan lidt, ja okay. Så ender vi så med at tage hen på et andet sted, der hedder Sonic. Der har jeg været i 6 dage. Det tror jeg var på Sonic 4 gange. Men det er så fordi, hernede i Texas, der er det, hvad der hedder 100 degrees. Det er bare 40 grader. Og der er næsten ikke noget vind. Og der er en ekstrem høj luftfugtighed, så man er bare sådan helt, man kan næsten ikke holde sig ikke udenfor. Heldigvis så har de en pool. Det er altid noget. Den er lige den gode temperatur der. Og når man går sådan udefra og så ind, så man godt nok også skal mærke, der er meget aircon på, for man kan holde det ud. Man fryser faktisk lige det øjeblik, man lige gør en fryser man lige en lille smule. Men det er rigtig behageligt herinde i forhold til udenfor i hvert fald. Der kan man ikke holde ud og være længe, men når man er i poolen. Det er selv dem, der har boet sådan hele deres liv, de er bare sådan helt, so hot today. Jeg var nede og besøge den high school, jeg skal gå på. Jeg har ikke besøgt, jeg bare løber ned og kigger. Det er lige præcis ligesom der i filmene. Det er sådan lange lige gange og skabet på væggen og sådan noget. Det er rigtig fedt. I lørdags, må det være, jo. Der havde besøg af familiens venner. Det var vildt hyggeligt. Vi var ude ved sådan nærmest sådan det var sådan en pool. Nej, men jeg ved ikke, pool party. Men det var sådan, hvor det var, at de var derude og hang sådan nede på poolen der om aftenen. Altså. Der var mad derude. Og fordi moren, hun er altså, hispanic, eller hun er mexicansk. Eller hun er ikke mexikaner, men hun er sådan mexicansk oprindelse. Hendes forældre tog til USA. Og så derfor får vi også bare vildt, stærk mad. Sådan noget meget sådan krydret og men det smager vildt godt. Så det er rigtig godt. Ja. Jeg har 3 småbrødre. Den ene er 11. Han er sådan set større end mig. Men ellers så, men han er så ikke, fordi at faren er skilt, og så er han her, tror jeg, hver onsdag, så når skoleåret går i gang, og så er han bare hver anden weekend. Så jeg så ham faktisk kun første dag, han var, ellers så han ikke var, eller nede her i tirsdags. Jeg vil sige, USA, altså det er alt, som jeg sagde før, det er ligesom i filmene. Så folk er meget sådan venlige og sådan noget, men godt nok også bare sådan, at sådan noget med fast food og sådan noget, de har en helt anden måde sådan, at se tingene på. De er meget sådan at USA, det er sådan, i hvert fald sådan generelt, ikke så meget den familie jeg er i, men sådan generelt, at sådan,
USA, det er bare sådan et sted at være, sådan, så jeg har hørt, min værtsmor sagde, at man for eksempel ikke hørte, at man ikke lærte andre sprog end engelsk i skolen, hvor vi så siger, at vi lærer tre sprog, eller dansk, engelsk og tysk. Så der kan man så sige, at det er måske, specielt i Texas, når der er sådan, jeg læser om, at 5% er sådan illegale indvandrere. Det er faktisk, der er 5% af befolkningen i Texas, der er illegale indvandrere, der bor 23 millioner. Og der er rigtig mange, jeg tror på den skole, der skal gå på, var der nok 40% mexikanske. Så. Og det er faktisk, jeg har set en del, jeg har ikke rigtig sådan set det før, men jeg har set en del baseball, og så en enkelt gang fodbold. Fordi fodboldsæsonen er ikke gået i gang endnu. Så det var sådan et forsæson. Det var godt ofte, så der vandt de heldigvis. Så. Men det var rigtig fedt at se, synes jeg. Baseball, synes jeg, det er også rigtig fedt at se. Dog har den tendens til at kan blive en lille smule langtungt, men sådan er det. Og det er bare sådan, også bare generelt tv hernede, altså. Der er altså reklamer, det er hele tiden. Altså, jeg har set en del tv hernede, fordi at mine værtsforældre, de er begge to på arbejde. Så har jeg den ene værtsbror, han er 8, han er hjemme sammen med. Og hold fast, man. Altså, når man ser tv, så er det bare sådan hele tiden reklamer. Og nogle gange sådan helt sådan, reklamer igen. Men jeg synes ikke, det er så slemt. Min high school, den begynder den 25. august. Men i morgen tager vi hen og ser min lærersbror, han der var 11, han hed Jackson. Ham tager vi hen og ser noget fodboldtræning, fordi at jeg har tænkt på, at jeg skal prøve noget fodboldtræning. Ikke, jeg går ikke fuldt med de der store kæmper der, vel, men jeg tænker, at jeg vil prøve at træne lidt mere, lige at se, hvad det var, og lære dem reglerne og sådan noget. Ja, det var det for i dag.